Vores spil hedder Genetically Modified Terrorist Animals, og her på startmenuen kan du se et får, som blandt andet er en NPC i spillet. Og hvis vi går ind på tutorialen, så kan vi se, at vi har en noob zone her, med hvordan man bevæger sin karakter. Så hvis vi trykker play, så starter vi simpelthen bare i level 1, og her lærer man lige, hvordan man hopper, og bevæger sig rigtigt, og samler de her coins her. Og så skal man, når levelet er færdigt, så skal man ind i portalen. Og her lærer man at bruge stigen, som selvfølgelig er vigtigt. Og nu undlader jeg at tage den sten eller mønt det var med vilje. Og her er der så det første enemy, nemlig bjørnen. Bjørnen er svær. Den er meget lille. Dog er den ikke specielt hurtig. Man kan bare skyde den. Så den kan dræbes. Der skal også lige mærke til, at man kan ikke automatisk. Man kan ikke og hvis vi bruger vores raket her, så er det sikkert, at når hvis vi prøver at bruge den igen, så er der simpelthen no rockets available. Så vi lagt cooldown på den. Og så skal vi, hvis vi kan finde ud af at bruge stigen her, det kan vi i hvert fald. Og så når vi går ind på det her, så skifter vi level. Så kommer slangen, som er en anden modstand, der ikke har så meget liv, men til gengæld kan det sige det. Så derfor så er det farligere på en anden måde. Og så bruger vi ret raket for at lave og så får vi bare fjenden af den igen. Og her ser vi så ulven, hvor ulven kan se rigtig langt og rigtig hurtigt. Den er dog ikke lige så stærk som børn, men den er stadig farlig. Jeg kan se, der mister noget liv til ulven. Nu skyder jeg en raket efter den igen. Nu prøver jeg at dø til ulven, bare for at se, hvordan det er. Nå, det springer selvfølgelig på den luft. Så ja, jeg har dræbt så de første 2 til at dø. Men du kan se, at jeg har 40 HP i den her runde her. Og i den her, det her lille level her, der kommer det fjerde og sidste enemy type, som er en due med en bombe på, så den springer ind i mig. Så tager jeg 10% skade. 10% skade. Det er sikkert, der er en slange, der er hurtigt farligt at få være her. Skal vi købe bare 30 sekunder? 30 sekunder?